Paradise Hotel. I dag skal Line og Amalie på en hemmelig mission. Men hvad de ikke ved, er, at der kommer en speciel gæst med et tilbud, som de ikke kan sige nej til. Jeg glæder mig bare helt vildt til udendørs mad i stedet for indendørs. Og jeg kan bare ikke tage imod et fristende tilbud. Altså, nu er det jo mig og Amalie, der skal ud på en hemmelig mission. Og jeg glæder mig bare rigtig meget til at komme væk fra hotellet og få massage og alt sådan noget. Så jeg glæder mig rigtig meget til. Det er selvfølgelig ikke så rart, når ens partner skal ud på mission. Men jeg er alfahannen, og alfahannen skal have en partner, han kan stole på, og det synes jeg ikke. Jeg synes ikke, jeg stoler på Amalie så meget. Altså, det er selvfølgelig aldrig rart, når ens partner er på en hemmelig mission. Jeg stoler egentlig ikke særlig meget på Line, så jeg vil egentlig hellere have Amalie som partner, fordi jeg ved, hun er god i seng. Peter kan lide nam, men du kan stole. Den specielle gæst er Burhan G. Nu skal vi høre her, piger. Jeg har et fristende tilbud til jer. Jeg har nemlig her i min hånd en shake på 5.000 kroner. Tag imod denne shake, vil jeres partner ryge ud af Paradise Hotel, og så vil I være single på hotellet. Ej, det gør jeg altså ikke, det der. Det gør jeg ikke. Jeg vil aldrig nogensinde udskifte min partner. Ingen gider tage imod den. Nej, tak. Nej. Nu skal jeg her, piger. Jeg har et bedre tilbud til jer. Og det er 10.000 kroner. Jeres partner ryger ud, men I får en ny partner. Ej, det går nok fristende. Det er bare lige Gucci-briller. Shopping! Sko, kjoler. Nej. Ej, 5.000, det var bare alt for få penge. Og så til 10.000, det var meget fristende, men jeg ville ikke gå fra min partner. Altså 10.000, det er godt nok mange penge, men jeg synes ikke, det er værd at skifte sin partner ud fra det. Så jeg har sagt nej tak til tilbuddet. Nej tak. Det er godt nok fristende, men nej, jeg vil ikke skifte min partner ud fra det. Nej, heller ikke mig. Okay. Nu skal jeg her, piger. Jeg har et tilbud til jer på 15.000, og denne her gang skal en af jer tage imod det. Ved 15.000, der kunne jeg bare ikke modstå fristelsen. Ja! Hej drenge! Hej! Nu er vi tilbage. Her er de tilbage alle sammen! Missionen den gik ud på, at vi fik 5.000 for at smide vores partner ud. Men det sagde vi begge to nej til. Så fik vi et mere fristende tilbud, og det var på 10.000 kroner, hvor vi så fik en ny partner og smed vores gamle partner ud. Men det sagde vi også begge to nej til. Og så ved 15.000, så skulle en af os tage imod det, og så gjorde jeg det. I tager pis på mig, gør I ikke? Skal alfahannen ud? Det er fucking... Nej, det er fandme ikke acceptabelt, det der. Det er det virkelig ikke. Jeg kan rigtig godt lide at svømme, og det er bare fedt. Og så har jeg været elitesvømmer, og er min elitesvømmer, så er man bare rigtig god. Mens jeg svømmer rygcrawl, så har jeg selvfølgelig ørerne nede i vandet, så jeg kan ikke høre, hvad de andre siger. Step!